Så er der gået en halv times tid. Computeren er crashet endnu en gang. Den låser sådan helt. Så må jeg ikke gøre noget, så skal jeg have en ny computer. Så lad os bare... Det ved jeg lige, vi skal uploade. Lad os lige køle den ned. Et par minutter. Klokken er 22. Jo, skal jeg have en ny computer, men ikke kan få min shop, fordi jeg køber mad og sådan noget ting. Det er rigtig nok, og toiletpapir og sådan. Men der er noget, jeg køber noget til 6-7.000 online, det er så noget, nej, noget 6-7.000 kroner, det er altså, det svarer til, at jeg køber for 2.000 kroner mad hver dag, resten af året, nej, hver måned. Så det er altså ikke gjort. Så lad os så uploade den nu. Sagt, det jeg skal ikke. Jeg er på førtidspension. Jeg har været snart over 20 år, 25 år snart. Over 20 år har jeg været på førtidspension. Så jeg har bare glemt, at jeg skulle jeg ikke tænkt over det engang, jeg skulle sidde resten af mit liv alene. Jeg kom til at sidde resten af mit liv alene i lejligheden. Men det var så heller ikke det, der var min plan. Dengang jeg skulle have en båd og sådan noget. Det fik jeg så ikke, men det kan jeg jo nå endnu. Du kan bare købe en brugt sejlbåd på blå vis. Men altså, det var, det bliver altså ikke noget med jordomrejse og sejl og sådan. Det bliver med Roskilde Fjord og Isefjord. Så må vi tage på sejltur på Roskilde Fjord i stedet for. Så nu lige oplevet det her.